Det handler om fattigdom i dag. Vi er vant til fattigdom i Afrika. Vi er faktisk vant til at samle ind til det. Og vi er vant til, at fattigdom det er noget, der foregår langt væk fra vores egen hoveddør. Og vi har en stolt tradition for at samle ind til de fattige i Afrika. Men rent faktisk så er der også fattigdom lige uden for jeres egen hoveddør her i Danmark. Vi ser den ikke så meget. Den, jeg vil tale om, ser vi mest om vinteren. Men den er her, og det er en, der flytter sig over grænser. Og den fattigdom, ja, den krydser grænser. Den her, det er sådan en, hvor fattigdom den flytter sig. Det er fødderne, der bestemmer, hvor den går hen. Og det er faktisk et større problem, end vi sådan set mange af jer herinde, eller mange af os, er vant til. Den fattigdom, jeg vil tale om, eller vi taler om, den er, kommer på baggrund af EU's fri bevægelighed, arbejdskraftens fri bevægelighed. Det er tilladt for enhver europæisk borger at rejse til et andet land for at finde arbejde og søge lykke. Det er ikke altid lykke, man finder. Tidt så får man sådan nogle billeder her af hjemløse, der vi hører mange rumæner og østeuropæer. Og det her det er et fuldstændig realistisk billede for, hvordan sådan nogle mennesker de lever under kummerlige forhold, slavelignende vilkår. Det er også den fattigdom, der giver sådan nogle overskrifter som det her, handlede mennesker. Og det er ikke bare sådan noget, vi tror lidt om. Det er mennesker, der lever under slavelignende vilkår. Vi har et arbejdsmarked i Danmark, som slet ikke eksisterer, og som vi kun hører meget lidt om. Det giver også nogle overskrifter her, fordi udover at virksomhederne indimellem kan være nogle af de virkelig slemme, så er det også ret svært at finde ud af, hvordan skal vi forholde os til de her mennesker, der gerne vil komme og arbejde. Men vi har faktisk ikke en minimumsløn i Danmark, så derfor, så hvordan lønner vi dem? Og hvad med det sorte og det hvide arbejde? Men der er en løsning på det, og det er jo det gode. Det er derfor, jeg står her i dag, der på Ole står her. I Sverige og i Stockholm har de faktisk fundet en måde at løse det på. De har svaret på det, og de har erkendt, at det er et stort problem. For de har det jo også, at der er arbejdere deroppe. De kalder det crossroads, og vi skal etablere crossroads i Danmark. Fordi at problemet er her, og vi må også erkende det. Det er det politisk svært at erkende det. Men løsningen kan også være crossroads. Crossroads skal være have sådan et socialt element. Der skal man møde omsorg, nærvær, ligesindede. Når man kommer fra et andet land, så ved vi, at den sociale derut går stærkt. De har ikke noget netværk, og man lander som hjemløs og ude på gaden, og vi samler ind til dem med soveposer. Så skal der også være en virksomhedsdel, fordi det skal være en socialøkonomisk virksomhed. Crossroads skal også tjene nogle penge. Juridisk rådgivning til virksomhederne om, hvordan håndterer de alle de her medarbejdere, der kommer, som gerne vil arbejde, og hvordan gør de det vidt og etisk forsvarligt. Crossroads skal være en NGO-organisation. Det er det DNA, der løber i min krop. Det er det DNA, der løber i Oles krop. Vi skal bruge civilsamfundets styrke. Det skal være værdibåret. Og vi skal bygge det her op. Så her har jeg Crossroads organisationsdiagram. Det er tydeligt for enhver. Sådan skal det være. En forening, der forbinder det sociale tilbud til de hjemløse, bliver de jo ofte migranter, der kommer, og som også har virksomhedsdelen med. Det er jo ret enkelt. I Crossroads sætter vi det enkelte menneske i centrum. Vi kærer os om det enkelte individ. Vi kærer os ikke om systemet. Vi respekterer systemet. Det skal vi. Det ved vi. Der er mange love at følge. Men det er altid individet, der skal være i centrum. Her er hele civilsamfundet. Og der skal være den sociale dimension, som jeg nævnte. Og det er vigtigt, at man får hjælp, omsorg, gerne af frivillige hænder. Det er det, vi ved, der virker i Sverige, at de får den nødvendige hjælp. Stadigvæk med den enkelte i centrum. Så skal der være rådgivning, vejledning, juridisk hjælp. Det er svært at finde ud af at være på det danske arbejdsmarked. Det er svært for virksomheden at finde ud af det. Man skal også lære dansk. Hvad skal man have at køre på? Sådan noget rent praktisk, som kan være svært hele tiden for at fremme vidt og ordentligt arbejde. Så vil vi godt koble virksomhederne, sådan at de kan få medarbejdere på korrekt og ordentlig vis. Så det er ikke det under slavelignende forhold. Sådan at medarbejderne møder ordentlige arbejdspladser og vice versa, og arbejdspladserne får den rette vejledning. I Crossroads er der plads til, at mange mennesker kan være i centrum. Det er denne fine illustration. Men det er vigtigt for os, at vi har frivilligheden som kernen i det her tilbud. Det er jo ikke en ny historie, for cirklen slutter jo næsten. For lidt over 100 år siden, der flyttede man fra Vestjylland til København for at søge lykken. Man flyttede sig efter arbejde. Man rejste til USA fra Danmark. Nu kommer man fra Østeuropa, og sikkert også snart fra Spanien. Grækenland. Så siger det, at nu har vi brug for hjælp. Altså indtil videre består Crossroads i Danmark af os to. Lidt flere, vi har heddet med ind.
Der skal flere til for at bygge en organisation op, men vi regner benhårdt med det, og det her det var vores første offentlige præsentation af Crossroads. Ole behøvede ikke engang at danse. Nej, det kan jeg.